Velkommen til Roblox. Det her bliver den første episode, og det er en vulkanbane, som jeg har fundet. Og det er mig, Jannik, som I kan se, hvis Christine eller Siske gider så stille. Jeg kigger på dig. Det er mig, det her. Woo! Og det der, ham der. Det er Jakob-fyren, som jeg også kan se. Ja, lidt af. Det er mig. Nej, det begynder hun også. No! No! Wow! Wow! Og undskyld, jeg er en dreng, men jeg kunne ikke finde andet. Jo, du kan. Du har pizza. Nej, jeg har ikke. Du blev da en dag til en pizza, som I spillede. Nej, der var ikke en. Jeg gjorde det bare til at sige det. Du kan ikke nå mig. Ha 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 ha. Det begynder. Væk med os. Væk med dig. Hun hedder Lex. Væk med dig, Lex. Amber Lex. Hold da op. Er hun noget for dig, Jacob? Nej. Det kan jeg godt sige dig. Nå, men jeg har ikke prøvet den her bane før. Nej, men jeg... Kan I forklare dem de andre, hvad er det er? Det går ud på, at man skal skynde sig op, mens jeg kommer lave, og så skal man bare nå op i toppen af vulkanen, og det er bare det. Ja, jeg er en pige, der var venner med mig. Løb! Jeg har det godt tilbage, så jeg fik, hvorfor skal jeg det? Jeg var ret! Nej! Jeg kommer lave dem. Den forkerte vej. Jeg har fundet vejen. Nej, vi dør nu. Farvel, liv. Jeg elsker dig, liv. Nej, 4, 3. Nu er det bedre op. Jakob. Kom til her. Jo! Jo! Jeg klarer den! Vi kommer op. Hvilken vej skal vi? Den der. Undskyld, folkens. Vi kom det her en bag i alle prøvet før. Vi har ikke prøvet det. Nej. Jeg dør. Jo, kom nu. Et eller andet. Ja, vi kom lidt op, men... Det er derfor, at vi skal døde den her gang. Undskyld, folkens. Du behøver ikke sige det så højt. Bare I snak kan følge efter mig. Følge efter mig, skal vi se de andre. Den ser, kom så. Du skal hoppe, Jakob, så går det meget hurtigere. Nej, prøv lige se. For se, hvad vi skulle igennem. Helt op til toppen. Hvorfor? Jeg har aldrig prøvet den labyrint her. Nej, hvorfor skulle laveren også lige så hurtigt? Det er snyd. Han har nogle sekunder. Hold da op, det går hurtigt. Ja, det er det, jeg siger. Det er jo snyd. Det gør det. Jeg vil virkelig sige, folkens, dem der ser med, det er virkelig godt til det her. Højere, Jakob. Ej, jeg brænder! Nej, jeg kan ikke se mere. Jeg går. Farvel, verden. Nej, jeg skal forrest. Jeg følger. Nej, du er. Prøv at se, hvad jeg gør nu. You animal! Nej, jeg vil ikke gå ind nu. Hvad skal jeg trykke? No, du skal trykke stay. Skal jeg trykke stay? Ja, du har lige forladt os. Undskyld, folkens! Jeg kommer ind, og min... Du kunne bare gå tilbage igennem portalen. Kan vi kun 4 inde på spillet? Gugu Gaga. Ja, det ved jeg. Nej, det er ikke. Nej, i den Hej, Jakob. Hej. Jakob, han er en Du behøver Skylander. ikke snakke så højt. Du behøver ikke snakke så højt. Skylander, der styrer, kan jeg sige. Er det dyr? Han har Sparrow på, så kan jeg se. Og nu er jeg inde igen. En sej, en dreng med trøjen, som han også har i virkeligheden. Jeg skal ind og stille os. Kom nu! Vi går i gang! Jeg synes, du sagde, at du var stille, når du spillede. Det er, når jeg spiller andre spil som mig. Når jeg ikke bliver slået ihjel af folk. Du bliver jo heller ikke slået ihjel af Og hvis folk. du siger med Clement Steven 05, så skal du vide, at jeg kan ikke lide dig, og du er ikke populær her, og du får aldrig min støtte igen. Hvem er det? Det er en, jeg hjælper på at spille og slå mig ihjel med tanken. Så, du kan rende mig, kan du. Og jeg vil have de diamanter tilbage. Er det ikke lidt dumt at sige inde på online? Nej, for hvis han ser med, så skal han give mig tilbage. Eller anmelder jeg ham. Jeg banner ham på Minecraft. Nej, det er ikke bare aldrig finde på. Kig på mig. Kig på mig, Christine. Kigger du på mig? Ja, jeg kigger på dig. Du starter det. Christine, Vi kender mig. Hello, this is something that can happen. Jeg gider ikke lukke til den numse. I skal selvfølgelig efter mig, okay? Fordi jeg har spillet det her spil i mange år og en sommerdag. Det er væk. I skal bare følge efter mig, ikke så Jeg hurtigt. er med avisen. Ja, det er ikke stor om Følg efter mig. Den vælger et sted, vi skal være. Og den har fundet stedet nu, så skulle den gerne snart starte. I skal bare følge efter mig. Hallo, lad være med at hoppe, eller kan jeg ikke komme ud først? Hvad sker der?
Jamen, vi kan ikke komme ind. Den åbner om 4, 3, 2, 1. Woo! I skal bare følge efter mig. Nu lukker den første dør, der er. Nu er der ingen vej tilbage. I skal bare følge efter mig. Nu skal vi gøre det. Hun kalder os lige for nu. Det må jeg sige. Det er den samme. Der er nogen, der har de der skeder. Det kan man købe på free. Ja. Jeg har 6 point. Nu tager den ikke. Hvilken vej skal vi? Jeg følger efter den der Lexi der. Tænk, vi ikke lagde mærke til det. Min. Få nu out. Skøn, ja. Ja, men den er dumme flue, jeg herinde, Jacob. Så den dog ihjel. Rolig nu, Jannik. Nej, men så irriterer mig, jeg falder hele tiden ned, hver gang den flyver op på mig. Jeg hys. Ja, det ved jeg godt. Nej, lad mig begynder at komme op nu. Hvis vi falder ned, så er vi døde. Nej! Der er en lille bro. Hej, Jacob. Jeg overlever. Jeg døde. Døde du, Jacob? Jeg overlever. Jeg hopper på sådan nogle tingster. Jeg har fundet døren. Her. Jeg overlevede for en gang skyld. Jeg er stadig i live. Jeg har kun rødt liv. Og bare kur. Vi skal gøre os klar. Jeg er døde. Folkens, hvis I ser med, I skal give mig penge som støtte for jeg skal have en operation nu. Det skal han ikke. Giv mig penge. Husk penge. Vigtigt. Penge. Mange penge. Kom med det. Det er ikke vigtigt. I skal ikke Og hvis gøre I vil sende penge sammen, så jeg bor i Kønrup på Bækkersinvej nummer 7. Kan I bare komme forbi pengene? Desværre. Det er helt forkert. Der er kommet et tier. Der er en tier. I skal ikke lytte til ham. Det er ikke engang den rigtige adresse, du har givet. Jeg bor på Bækkersinvej nummer 7. Nej, du gør ikke. Og mit postnummer er 57. Hvorfor slår du mig? Hvorfor er du ikke ude af elevatoren? Hvad laver du? Det er en anden elevator. Har jeg ikke sige det? Men næste bane, hvis det bliver den bane igen, så gider jeg ikke mere. Så går jeg ind på den anden spil. Så går jeg ind med den med vand. Den der med vand ud, den der. Og så går jeg ind i den der. Den er går jeg ind i næste gang. Så. Okay. Og jeg var færdig så hurtigt. Jeg skal lige over og snakke med ham manden der med 4 point. Hvor er han? Der. Jeg kom først. Du har ikke noget point. Jo, jeg kom. Kan du få den gratis? 30, 50, 10, 10. Jeg har ikke engang råd endnu. Løn jer ind. Den lukker snart. Jeg gør det. Skøn jer. Vildt Der er 100%. Ja, men den der dør, der tæller den ned først. I skal følge efter mig den her gang, okay folkens? Ja, jeg ved. Nej. Jeg vil ikke. Nej. Nå, derude. Okay, jeg glæder mig til at se den døde krop liggende og rødne. Okay, rolig. Væk. Jeg står bare om på Jannik, så er jeg sikker. Nej, jeg vil ikke, du står på mig. Jeg vil ikke lide det. Jeg vil ikke, hun lægger, når du står på mig. Åben. Nej, nu vælger den. Kan du ikke komme om ham der næren der? Han er udlænder. Han er ikke ulækker. Der er ikke noget galt med nære. Nej, men han er der, fordi Og nære, det siger man ikke. Og bare roligt, det er en chokolademand. Det er meget pænere at sige. Det er Mabumanden. Det er Mabumanden! Det er Mabumanden. Kom med nu, Mabu. Mabu. Kom, vi spiser en tåre. Følg efter mig den her gang, for den her bane kender jeg. Okay, nu åbner døren. Nu sker det. Hvad skriver du? Jum. Jum. Jeg kan sige, det lyder faktisk på en fræk måde. Jeg spiste ham bare. Jeg kender den her bane som mit arm. Christina, I skal bare følge efter mig. Man kunne også bare prøve at løbe. Nej, jeg sidder fast. Jeg kan ikke se noget. Jeg er en creeper. Den der har nogle folk deroppe. Wow! Jeg kan ikke gå. Jeg dør. Jacob, jeg kan se dig.
Vi har ikke en chance for at overleve, vi skal bare gå rundt herunder. Yeah, det er sjovt. Ja. Yeah, yeah. Jeg klarer det! No. Jeg klarer det! Der døde Jacob lige. Vi har snart ikke mere tid tilbage. Hvad mener du? Der er snart ikke mere tid. Nå, vi må hellere sige... Hvad er koden? Hvorfor en kode? Men man skal bare en kode for at åbne døren. Hvorfor en dør? Den der på dør for at komme ind. Koden er 797. Det er noget med farver for. Så no. Ja! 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 Hvor lang tid har vi tilbage? 4 minutter. Okay. Vi må hellere så snart til at sige farvel. Vi kan bare sige farvel. Men jeg skal lige klare mig I skal lige se mig komme ud af elevatoren som rigtig mængdig og svedig og sådan rigtig matuløs fyr. Det kommer aldrig til at ske, Jannik. Hvad? Jeg er ikke Lad os bare stå og kigge på ham. Forholdsvis, det ser det, så må jeg altså bare sige, at Jannik kommer aldrig til at blive sejlet. Jo, jeg er. Er I klar? Nu kommer jeg ud som den matuløse fyr. Og hvem er der stedet? Du er en fyr. Kom ind. Men det var det for igen! Ja, vi ses herfra. Goodbye! Jeg skal... Vent lige! Vent! Jeg skal lige have fat i hende der. Gummi! Ja. Kom her! Okay, jeg tror bare, vi slutter herfra. Vis mig! Prøv at se! Kig, jeg står og kysser en pige. Vi ses. Hun har briller! Skal du nu også sige farvel? Hej, folkens. Vent lige! Hej. Jeg kysser jer lige alle sammen. Nej. Okay, det var Hun vil have mig! Vi ses.